Goddag, jeg hedder Christine Agergaard, og jeg er den ene halvdel af kunstnerduoen J&K, som har arbejdet sammen siden 1999, og vi består af mig og den tyske billedkunstner Janne Schäfer, som bor i Berlin. Og vi mødte hinanden i 1999 på Chelsea College of Art i London, hvor vi studerede henholdsvis maleri og skulptur. Og vi har så siden taget vores overbygning af mig på Kunstakademiet i København, og Janne i Tyskland, i Berlin. Og vi i vores samarbejde arbejder som oftest i krydsfeltet mellem installation og performance. Og det kan både være iscenesatte fotos, hvor i der indgår performative elementer, og det kan også være live performances, som nogle gange er ret teatralske, med kostymer og rekvisitter, og andre gange mere formidlende, men det vil I se eksempler på i det følgende. Vores værker tager ofte livtag med store eksistentielle emner, som kan være meget store, svære, komplicerede ting, men vi gør det sådan tit med humor og på sådan en lidt banal måde faktisk også. Så vi sådan blander det sådan seriøse og det mere absurde og humoristiske sammen. Og på den måde undersøger vi så lag og betydninger i blandt andet historieskrivning og mytologi og kulturel identitet. Her er et eksempel på et iscenesat foto, vi har taget i Egypten, hvor vi iført gudemasker fra det gamle Egypten, sidder og drikker te på bazaren, iført traditionelle muslimske klædedragter, tilført sådan en lidt vestlig abibas design, som vi kan se her på billedet. Noget af den slags kan vi også vende tilbage til, hvis vi vælger en af grupperne at arbejde mere med kostymer. Jeg er i hvert fald helt vild med at lave kostymer, og det er rigtig sjovt, hvis I også kunne tænke det. Lige så sent som i torsdag, så var jeg faktisk med til en kunstkabaret i Berlin på udstillingsstedet Kunstværket, hvor det var sådan en aften, hvor der foregik alle mulige forskellige acts, og vores act var en sådan ret teatralsk performance med lys og lyd og kostymer og rekvisitter, som hed The Cave, som var en allegori på, hvad der måske skete for 40.000 år siden, da de første hulemalerier blev til. Men det vil jeg vende tilbage til senere, og jeg glæder mig til at se jer i morgen. Og i det følgende vil I høre mig fortælle lidt om nogle af de grupper, som vi skal arbejde med. Hej så længe.